Eksempelvis sådan en undersøgelse, der viser, at mænd, der er gift med smukke kvinder, de dør tidligere stressrelaterede sygdomme end andre mænd. Ja. Så her kan I se, her fik alle mændene lige recepten på et langt og lykkeligt liv med sig hjem. Jeg synes til gengæld, det er en lidt dårlig undersøgelse, for når jeg fortæller det, så er der næsten altid nogle mænd blandt publikum, der i første omgang ånder lettet op og tænker, py. Jeg skal nok få et lykkeligt liv, slet ikke nogen tvivl om det. Til gengæld så er det jo så sådan, at nogle gange, når man kommer hjem og make-up'en kommer af, man får stillet skarp, så ændrer det her pyse til et puh. Det bliver sgu godt nok et langt liv, det her. En anden ting, I skal være opmærksom på, det er, når man kører hjem fra arbejde. Så kan man godt, når man bor her i København, komme til at sidde i en situation, hvor man sidder fast i et lyskryds. Ved siden af en i lyskryds, der sidder den idiot i en anden bil, som sidder og trykker på speederen. Og det kan man godt blive provokeret af. Der får man jo dybest set lyst til at lave den der. Hvis I sidder i sådan en situation, så gør det i stedet for at kigge over på vedkommende, og så sæt sådan et kærligt gab igen, i stedet gennem forhuden, jeg lover jer. Det virker nogle gange mindst lige så provokerende, som at lave den der. Så. Det er sådan, at når en kvinde hun får orgasme, så sker det, at livmoderen trækker sig sammen i sådan nogle kraftige rykker, så producerer hun oxytocin, og det gør, at hun bliver fuldstændig afslappet, og alle rynkerne retter sig ud. Ja, og vi lader billedet stå et øjeblik. Det varer 5 minutter, så halveres hormonet, og så kommer rynkerne tilbage igen. Så der vil jeg bare sige, nyd det lige så længe det varer. Til gengæld, så sker det også det for mænd, nu når vi får lov til at ejakulere. Det er det der med, at fint latinsk ord betyder sædudtørning. Når mand han gør det, så producerer vi også oxytocin og noget, der hedder vasopressin. Og så sker der det med en mand, han bliver også afslappet. Det dæmper hans aggressioner, det øger hans tolerance, og så evner han faktisk nærvær. Det betyder, at man kan tale med ham. I de 5 minutter, det varer, inden han ruller rundt på siden og falder i søvn.